Ja, vi skal så til at lave et Hemmerfix hæpskehylde om til kanonslag. Ja, så det gør vi lige. Du starter med at tage en tang. Og så presser du krudtet godt løst. Og det er vigtigt, at du ikke presser bunden ud på den. Ja, så når du har gjort det, så presser du den godt flad i enden. Godt blød og flad. Når du så har gjort den blød, så pres den flad. Ja. Så bukker du den i enden. Og hvis den så ikke lige vil, så kan du lige presse lidt mere på den. Og måske bukke den lidt med tangen. Så tager du noget tape. Sætter det på. Og lukker den så godt du kan. Og så strammer tapen. Og du kan putte tape på, hvor meget du end har lyst til. Prøv lige at putte lidt mere på. Og det er vigtigt, at du gør sådan, at det er helt lukket. Og for ilt, for ellers så vil det ikke sige bang. Ja, det var så det. Så der kommer nogle demonstrationer af det her i nogle videoer. Ja, det var det.